så vil jeg byde velkommen til generalforsamlingen. Og der bliver ikke mange pauser. Der bliver bare ingen. Vi går direkte på. Og til den generalforsamling skal vi vælge en dirigent. Og vi foreslår for DB Susanne Møller, der er medlem af borgerrepræsentationen i København og medlem af kultur- og fritidsudvalget. Hvis der ikke er andre forslag, så er Susanne Møller valgt, og det er hun. Jamen tak for valget. Og det første jeg skal, det er, at vi skal have konstateret, om generalforsamlingen er lovligt indvarslet. Og den er udsendt både på mail og på brev til dem, der ikke har mail, den 29. januar. Så vi kan hermed konstatere, at den er lovligt indvarslet. Vi skal nu høre formandens beretning, og debatten om beretningen sker kl. 11.30. Det er ifølge vedtægteren sådan, så beretningen skal ikke godkendes, men vi skal debattere den, og i beretningen indgår også det her repræsentantskabet godkendte regnskab. Så jeg vil have været give ordet til formanden til at aflægge beretningen. Tak, Susanne. Og jeg ved, at I alle sammen har glædet jer til det her kvarter, der er toppunktet og højdepunktet på denne to dages tour de force gennem bibliotekets verden og meget mere. Nå, der er udsendt en skriftlig beretning, og for jer, der har læst den, der vil I nu høre en beretning, der er lidt anderledes end den skriftlige. Jeg læser altså ikke op af den skriftlige beretning, men begge beretninger, både den, jeg siger nu, og den skriftlige skal ses under et. Og det er jo sådan, at borgerne, de strømmer jo til vores biblioteker. Både de fysiske tilbud, men også de digitale services. Der kommer stadigvæk i stigende omfang, men vi holder fast ved tallet 36 millioner på bibliotekerne. Og det kan da godt være, at de flittige besøgende, dem er der lidt længere imellem. De låner måske lidt færre, men så kommer der flere af de andre. Nu var den kulturvaneundersøgelse, som Stig Jarvad havde, var fra 2004, og der er jo sket noget siden 2004, det må vi indrømme. Så kunne jo alt være ganske strålende og godt. Det er det til gengæld ikke, fordi hele sandheden om biblioteket, og den skal jo frem, er, at vi er jo presset fra mange sider. Der er udfordringer på økonomien. Der er udfordringer med licenser. Der er udfordringer med alle de digitale tilbud. Ja, nogen stiller oven i købet, er så frække at stille spørgsmålstegnet ved bibliotekets sjæl og fremtid. Vi deltager selvfølgelig i Danmarks Biblioteksforening rigtig gerne i den debat. Vi vil gerne gøre opmærksom på, hvor vi står, hvor bibliotekerne står, og hvordan vi udvikler bibliotekets fremtid, sådan at det bliver til gavn for borgerne og for samfundet. Det er jo sådan set en slags hjerteblod for os. Det lykkes, at bibliotekerne er kommet rigtig højt på dagsordenen, særligt i det sidste halve år, både i den pressen og den politiske. Biblioteket er et omdrejningspunkt for det lokale kulturliv, ja for hele udviklingen af videnssamfundet, fordi det handler om dannelse og adgang til information. Biblioteket har altid været en vigtig institution i det enkelte menneskes liv og i samfundslivet. Og det vil blive det endnu mere i fremtiden. Det kan godt være, at vi famler lidt, men det har vi lov til. Der har som sagt været store udfordringer. DB har spillet en rigtig stor rolle og central rolle i den dialog, der har været mellem folkebiblioteker på den ene side og forlag og forfatter på den anden. Vi holdt flere givtige møder, hvor også andre dele af branchen, film og musik, har været repræsenteret. Man kan med et ord sige, at det lykkedes at få et dialog, men ikke en fælles model.
Vi tror svaret på, som det er nu, hvor der er to modeller for at låne e-bøger. Det må vi sige, den må vi lægge i hænderne på Danmarks eller danskernes, det er lidt et temperamentsspørgsmål, hvad jeg vil sige, digitale bibliotek, i daglig sprog kaldet DDB. Det danske samfund må og skal finde en fælles national løsning på den digitale adgang. Vi bakker op om DDB. De skal forhandle og organisere forretningsmodeller for kommunernes biblioteker og de digitale materialer. Debatten om DDB har også fyldt en del. Vi bakker op om visionen, og som vi hørte Klint i går fortælle, så er der noget på vej. Men vi forventer at blive inddraget mere i den debat, og vi forventer rent ud sagt, at den bliver speedet op med hensyn til, at der kommer resultater, sådan at vi kan få de løsninger på skaft på bibliotekerne med e-bøger og alle de andre digitale materialer. Vi skal jo huske på, at folkebiblioteker som det sted for dannelse, kultur og som en lokal aktør i demokratiet, ændrer sig ikke, fordi der er noget, der bliver digitalt. Folkebiblioteket i en digital fremtid vil spille en afgørende rolle centralt for information, viden, kultur og som mødested, det hørte vi lige, Stig Jarvad var inde på også. Vi skal sammen skabe den gode historie, de klare billeder om fremtiden. Så har vi i DB et af vores, et blandt mange, svar på det er, at vi har været med til at initiere tænketanken for fremtidens biblioteker. Den hørte I kort noget om i går, og I kommer til at høre mere til den i fremtiden. Jeg tror, og det var mine indledende bemærkninger med at famle, jeg tror ikke, der findes én fremtid for bibliotekerne. Jeg tror, der findes flere og mange. Dels efter, hvor man er i landet, dels hvad man initierer, og dels hvordan man får fat i den brede del af befolkningen. Så har vi smerteligt måtte konstatere, at budgetundersøgelsen 2013 var der halvdelen af landets biblioteker, der satte en spareøvelse ind på bibliotekerne. Og det er jo lidt en paradoksal udvikling, for regeringen, også den forrige mål, er Danmark som erklæret videnssamfund, og vores undersøgelse for sidste år viste en klar sammenhæng mellem dette at få viden og bruge bibliotekerne, eller få en uddannelse og bruge bibliotekerne. Vi ser gerne, at I er med til at stoppe nedskæringerne. Folkebiblioteket og folkeoplysningen hænger løst sammen. De er hinandens forudsætninger. For biblioteket handler det om at fastholde fri adgang uden brugerbetaling. Jeg var lige ved at sige, fik I den på Fyn? At sikre biblioteket som det sidste ikke-kommercielle mødested lokalt og sted for dannelse, læring, kultur og oplysning. Der skal ikke pilles ved det, for det er en forudsætning for vores demokratiske tilgang. Virksomhedsplanen ligger i jeres mapper og viser en klar retning for indsatsområder i det kommende år. Ikke kun de lokale biblioteker er udsat for pres, det er vi også som organisation, i det vi har måttet sige farvel til 7 kommuner, så nu er vi 78 kommuner. Vi prøver altid at afveje det positive med det negative, så det positive det er, at vi er på samme niveau som før kommunesammenlægningen med hensyn til borgere, DB repræsenterer. Og vi spørger gerne, hvad beror disse udmeldelser på, og vi får at vide én ting. Besparelser. Jeg vil gerne tilføje, det siger man ikke, men det jeg vil gerne sige det højt. Mangel på solidaritet. Yes.
Jeg så allerhelst, at alle landets kommuner var medlem. Behov for nyudvikling af aktiviteter og gode idéer drøftes med de enkelte kommuner på Tour Danmark. Vi er godt og vel halvvejs igennem, og skulle nogen af jer savne, at vi byder os indenfor, så sig det endelig til Kirsten Brugge, så vil hun straks sende vores depeche ud, og så kommer vi. Og så har vi en glædelig opmuntring til dem, der betaler kontingentet til Danmarks Biblioteksforening, nemlig denne, at vi sætter kontingentet ned med 10%. Og det kan man sige, det gjorde vi også, da kommunerne blev lagt sammen. Nu gør vi det igen. Og hvorfor gør vi det? Jo, fordi vi har fundet ud af, at siden kommunesammenlægningen, der er bibliotekerne over en bank gennemsnit blevet skåret 10%. Så er det fair, at man også sætter kontingentet 10% ned. Vi er i DB overbeviste om, at vi forventer udviklingen og får flere med. Men det sker kun sammen med jer. Sammen med politikere og fagfolk. Og vi må stå sammen, når der er den her stramme tid. Og den er der jo. Stram økonomisk tid med udvidede opgaveområder. Jeg tror, jeg kom til at sige i går, og som de fleste politikere også, jamen det går udmærket på bibliotekerne. Selvom de bliver skåret ned, så er de længere tid åben, og der sker mere på bibliotekerne. Og jeg vil ikke advare bibliotekspersonalet med at gøre det modsatte, men jeg synes, det er flot, og de fortjener en lille hånd allerede nu. Det er ret usædvanligt at afbryde sådan en beretning med en lille klaphånd, men jeg synes, I trænger til det. Ja. DB giver bibliotekerne en stemme, de ellers ikke ville have haft, og presse på for den nødvendige udvikling, hvor det er muligt. Det er sådan et demokratisk samfund af folkeoplysning, den enkeltes fri adgang til oplysning, viden, kultur og lokal, helt basalt. Danmarks Biblioteksforening er også under udvikling. Det er sådan, at vi skal have en ny og mere fleksibel struktur i Danmarks Biblioteksforening, og det skal styrke de regionale aktiviteter i forhold til lokale ønsker og samtidig styrke hovedforeningens genslagskraft. Danmarks Biblioteksforeningens forretningsudvalg, repræsentantskab og regioner har været dybt involveret i den dialog, der har ført frem til det forslag, som repræsentantskabet udsendt i november, og som skal vedtages i dag. De vigtigste ændringer i den struktur er, at den bygger på en styrket central organisation, 5 regionale valgkredse, der hver fjerde år vælger medlemmer til repræsentantskabet. Regionalt vælger man også efter lokale behov, hvordan man indretter sig, om man vil have en egentlig foreningsdannelse og vedtægter eller arbejde med en løsere struktur. Det eneste fællesregel er, at der hver fjerde år skal være et valgmøde, men ellers kan man lokalt tilpasse mødestrukturaktiviteter. På den politiske front udvider vi, så alle byrådsmedlemmer, der bliver valgt her i november, er valgbare, hvor det tidligere kun var kulturudvalgsmedlemmer. Med hensyn til de personlige stemmetal deler vi dem op i 2 kategorier, og der er dem, der er medlem af en kommune, der er medlem, og så er der dem, der ikke er en medlemskommune. Og det gælder også for institutioner. Dem, der ikke er medlem af en medlemskommune, skal betale lidt mere og få lidt færre rettigheder. Vi laver disse ændringer for at understrege, at det koster at være med i et forpligtende fællesskab, at vi er afhængige af, at kommunerne står sammen om at løse opgaven. Vi tager konsekvensen af de kommunale valgperioder og laver kun generalforsamling og formandsberetninger hver fjerde år. Det vil sige, at vi får lidt tid, god tid til at lave bibliotekspolitiske topmøder og få lidt mere pres på den politiske og den faglige debat. Vi har også i forretningsudvalget lavet nogle biblioteksprincipper under det digitale. Disse principper ligger til grund for borgernes digitale adgang til information og kultur via bibliotekerne.
i den her digitale fremtid. Bag mig skulle der være tre principper, jeg vil godt læse dem op. Den frie låneret skal gælde både fysiske og digitale værker. Det kunne man jo sige sig selv, ja hvad ellers? Men det er ikke sådan lige til. Bibliotekernes public service forpligtelse kan ikke gradbøjes. Der er altså ikke noget, bibliotekerne ikke skal have. DB vil i sit arbejde stræbe efter, at alle borgere i Danmark stilles lige i forhold til adgang til bibliotekstilbud, også når det gælder digitale tilbud. Det er, man kan sige, i bedste fald meget bløde principper, men ikke desto mindre, nu får I dem ved udgangen, der er nemlig lidt flere, så er det rigtig vigtigt at holde i hævd. Jeg vil også sige, at I til jeres gruppemøde, der får I plancherne, som har kørt bag med mig med, og I får biblioteksprincipperne. Lad dem endelig indgå i debatten til de politiske grupper, også til dem, vi kalder gruppe B. Og der er ikke noget med A og B, men det er, vi kalder dem gruppe B, det er de faglige repræsentanter, de skal jo også holde møde. Min vision er, at det moderne at Folkebiblioteket er det moderne mødested for viden, dialog, information, kultur og medskaberskab. Biblioteket er en folkesag. Hjemme, hvor jeg kommer fra, der er det sådan, at biblioteket er en folkelig ting på linje med fodboldklubber og håndboldklubber. De laver bare noget andet. Det er lige så stor en folkesag og endnu større end så meget andet inden for folkeoplysningen. Det er moderne folkeoplysning, der batter. Udviklingen af bibliotekerne, den ligger på vores skuldre. Det er os her og nu. Det er jer, der skal gå hjem og smide den gode historie med de klare budskaber i vandet, så den spreder gode ringer. Og det skal vi også huske til kommunalvalget. Ved I hvad? Velkommen til generalforsamlingen. Som tidligere annonceret, så vil debatten om formandsberetningen ske kl. 11.30. Og hvis I ønsker ordet, så ligger der i de mapper, I har fået nogle kort, der kan skrive jeres navn, som I bedst kommer op med. Så, men generalforsamlingen genoptages kl. 11.30.